har netop overstået transfervindue. Der lagde den franske rigmandsklub Paris Saint-Germain angiveligt et kæmpe bud på Real Madrids superstjerne. Ronaldo. Sí, Cristiano Ronaldo. Men Real-præsidenten Paris afviste franskmænd, og det gjorde han altså helt uden at blinke. Ikke? Han har 3 år tilbage af sin kontrakt, så ham vil de jo gerne beholde. Men skal Ronaldo havne i Paris, så skal der altså helt andre penge til. Det fortæller Paris til den spanske radiokanal Cadena Cope. Han sagde, jeg oversætter til dansk, ikke? Det er let nok for Paris Saint-Germain, hvis de ønsker at købe Ronaldo. De skal blot, eller bare indløse hans frikøbsklausul på 7,5 milliarder kroner. Det værste er, at de har jo rent faktisk penge til at gøre det. Ja. Men så er der noget af det der financial fair play, som jeg ved, FIFA de går en lille smule op i. Og så er spørgsmålet, gider Ronaldo spille i den franske liga? Altså, der er jo et hold, som reelt kan noget, og det er Paris Saint-Germain, og så er alle de andre sådan lidt. Ja. Så kommer han til at spille sammen med Zlatan selvfølgelig, men alligevel. Han skal blive i Spanien. Det tror jeg også. Og så er der nogen, der snart skal få fingeren ud og købe de rettigheder til spansk fodbold. Ja tak, de er nogen, der savner det. Du kan bare gå ned. Jamen jeg ved godt, at dem, der burde købe rettigheden, de bor lige nede for enden af gangen her. Men der kører vist noget spil. Det tror jeg også, der gør. Og noget det politisk eller andet. Ja, sådan er det jo. Men vi er nogen, der savner La Liga. Mest tørt, sløret solskin, men et tørt og sløret solskin, det lille. I den sydlige del af landet er også risiko for lokale byer, temperatur mellem 15 og 20 grader i dag. Vejret præsenteres af Linisin Prevent. Forebygger lus helt uden giftig kemi. Gonova, lyden af Danmark om morgenen. Vi har samlet lidt højdepunkter fra tidligere morges i dagens Gonova, tro det eller ej. Vi har søndagsmorgen også fundet nogle sange og gjort plads til dem at spille i løbet af den her time. Og så starter vi hele balladen med en ny sang fra Rasmus Seebach. Måske har du siddet og ventet på den. Vent ikke længere. Her er Uanset. Gonova, lyden af Danmark om morgenen.